også. Det er så sjovt, at så er de færdige, så har de ymer i hele hovedet. Og så går de så rundt og slikker hinanden. Det ser simpelthen så skægt ud. Jeg hater. Stærkt. De elsker Jamen, jeg har masser til mor. Det har jeg også. Undskyld. Det skal bare lige opstage. Nogle små klumper. Men indtil nu, så går det da meget godt. Nej, det er ikke Ines. Du ændrer bare på. Tager vi lige godt det der kasse. Jeg filmer den simpelthen. Har du med mælkeskæg der? Også i den grad. Så. Ej, nu bliver jeg snydt. Ej, det er altså ikke fair, synes jeg. Nå, Stella. Så får de Nu skal simpelthen... du se, nu Det står hun der og lader vi kigger. det lige stå, og så skal vi så se, om hun lægger sig op i det. Det plejer hun at gøre. For det hele med, det er en lang video, så skal jeg nok også lægge ned. De plejer så at gå og slikke hinanden om munden. Ja, nu skal hun lige her tisse måske. Det skal jeg nok give den lidt fred om. Ja, det gik stærkt, godt. Ja, det gik stærkt. Skal du også lægge op i skålen, Margrethe? Det er ikke din sædvanlige skål. Nej, det er ikke den hvide skål. Her kan du også finde på at lægge Ikke, den er fedt fornærmet over, den ikke fik. Den ikke fik lov til at spise så meget som de andre. Så bøvser de lige bagefter. Og du skulle tisse, Mary. Det var godt. Du skulle lige tisse, ikke? Hvad var det, Margrethe? Jeg filmer altså kun 2 minutter før det. Skal I ikke slikke hinanden om munden? I plejer at slikke hinanden om munden. Nej, jeg spiser øl. Ikke? Så plejer der at være stor slik i dag. Ja. Skal vi lige slikke hinanden om munden, ikke? Ja. Skal vi lige slikke hinanden om munden, ikke? Slik, ja, så det bliver rene, ikke? Det er altså ikke rigtig en fair naturdokumentar, hvis du får dem til at gøre det.